Hej og velkommen til endnu et afsnit af The Gentleman. Vi har en kvartfinal, en returkamp, vi har en pokal femte runde returkamp på programmet i dag. Og ud af den kamp, så har vi en topkamp mod PAOK, som lige nu ligger nummer 2, og vi ligger nummer 1. Så to rigtig spændende kampe på programmet. Første kamp mod Paninios vandt vi 3-2, og vi går selvfølgelig efter at vinde igen. Eller holde 0 i hvert fald, og få scoret på udebane. Stiller op med den stærkeste opstilling, der er muligt lige pt. Og vi har Anna Bastiansen, der er ude med skade. Facididis. Ofran også ude, vores venstre bak, stadigvæk. Så det er Jakob Allemann på venstre bak. Vi har Erpost på højre. Takis og Timian på centrale midtforsvar. Michello og Bistrup i centrale midtbane. Bolosic og Suleiman på kanterne. Asane som offensiv, og helt frem har vi Charlie Brown. Godt. Og vi er klar til kampen. Afsnit nummer 42, må det efterhånden være. Det går hurtigt. Jeg tror ikke, jeg tænkte, at jeg skulle have så mange afsnit til at starte med, men det er blevet. Det er spændende at se, om vi kan vinde trofæ mere her i de græske. Sådan der. Og så er vi klar. Vi skal måske lige have lidt fart en lille smule ned. Suleiman har bolden. Asane, Michello. Så tæt på. Sådan der. Starter rimelig godt. Michello, Bolosis. Repost. Og jeg lægger lige over. Det bliver ikke til noget. Desværre. Og så er der angreb fra Berlin. De kommer så foran 1-0 efter 6 minutter. Det er for tidligt. Det kan godt være, at det bliver en hård kamp, det her. Det tror jeg desværre, det gør. Vi har 3 skud. 1 skud mål, 4 skud. Ikke så meget boldbesiddelse. Det er ikke godt. Det er skidt. Godt målmandsspil. Kom så. Takis, Bulosic, Brown, Bistrup, Apost, Suleiman. Jeg skal så gode på den der. Der sker ikke så meget igen. Kom så, drenge. Sådan. Bistrup scorer. 1-1. Vigtigt. Skidt. Nej, kom nu. Jeg vil virkelig gerne videre for den her runde her. Apost med langt indkast. Bolosic og Sani. Takis. Allemann. Takis, Timian. Allemann, Bistrup. Sani. Bolosic. Sådan der. Vigtigt. Sani. Okay, vi skal se nogle udskiftninger her. Sissis kom ind. Takis. Nej, jeg skal ikke forsvare det. Du ikke. Jeg tager Charlie Brown ud. Bør jeg til.
Han har ikke spillet en superkamp. Det er Sulaiman heller ikke. Åh, det er ikke godt. Alman. Nej, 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 nej. Skidt clearing af Alman. Nej, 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 nej. Sulaiman redder den. Til Sele. Ind over med den. Pulisic. Timian. Alman. Bistrup. Ja, vi lever nu. Alman har bestemt ikke sin bedste kamp. Så det er jo et Morrison, inden han koster os mål. Kom så. I overtid nu. Hvis vi holder det her, så går vi videre. Hvis de scorer nu, så er vi ude. Pulisic. Sulaiman. Og Bistrup. For del han da. Ej, den skal han score på, altså. Sulaiman. Ah, kom nu. Takis. Epost. Ah, det er skidt. Men vi vinder. Vi går videre. Vi står 2-2. Og går videre. Det er... Det er meget vigtigt. Rigtig, rigtig vigtigt. For at kunne blive ved med at spille noget pokalfodbold. Skal vi se de andre. PAOK går videre. Trikala går videre. Visemesteren i pokalen er grønt ud allerede til Trikala. Det er ikke godt. Vi har stadig Pelsen Akers med. UF Krete ser ud til at gå videre. Godt. Spændende kamp. Næste kamp, det bliver mod PAOK, storholdet i græsk fodbold lige pt. Ja, jeg vender tilbage, og der er også en kvartfinale lodtrækning, som vi skal se som det. Nu er det så blevet en tid til, hvad hedder det, kvartfinale trækning. Så vi prøver at se, hvem vi skal møde i kvartfinalen. Vi har AK, OFI Kreta, Palatinakos, Trikala, Atomitros, Olympiakos, PAOK, og så os. Og ja, de to divisions, anden divisionshold skal møde hinanden. Så vil jeg meget gerne møde Kreta eller Palatinakos, for at være helt ærlig. Jeg skal møde AEK. Ja. Dem har vi også et okay tag på, faktisk. Vundet 3 gange, en uge gjort top 4. 10 point i 8 kampe, det er 13. Det er okay. Det kan vi godt. Det er også inklusive venskabskampe. Det kan vi godt leve med. Det kan vi sagtens. Den sælger jeg den for. Det er okay. Finder. Ja, så må vi se om. Og skal vi se, hvornår de ligger lige kampe. De ligger hernede. Så det kan være, at vi laver en Olympiakos. Og jeg tror, vi laver bare et special med de to kvartfinaler. For vi er gået videre i ligaen, så der er ikke nogen grund til at vise alle ligakampe. Så vi viser to pokalturneringskampe, kvartfinaler. Det tænker jeg, det er bedst. Ja. Det gør vi. Men den næste kamp her, det er mod PAOK. Man kan sige, at vi er kvalificeret videre til hvad hedder det, til den sidste del af ligaen, altså de her playoff. Og det er sådan set lige meget, vi bliver nummer 1 eller nummer 6, inden vi kommer til playoff. Så vi kan sådan set tabe resten af kampen, til vi skal spille playoff. Hvilket er dybt mærkeligt. Men sådan, det gør man så åbenbart i græsk fodbold. Så det betyder nu, at vi kan faktisk bare stille med de reserver, hister her. Og så vende på vores kvartfinale kamp. Og så stille med stærkeste der. Men jeg tænker i hvert fald, umiddelbart, at det vil stille med stærkeste de næste to kampe. Spare lidt mod Olympiakos. Spille en god kamp mod AK. Spare igen, og så spille det gode igen.
så vi får et A-hold på banen til de vigtige kampe. Stiller man stærkest muligt. Nu skal vi lige prøve at se, hvad vi har. Suleiman er svært blevet skadet. Kommer Sejlum ud på den venstre kant der. Bastiansen kommer ind i stedet for Marcillo. Farkis ind i stedet for Brown. Sissis i stedet for Sani. Ed Morris i stedet for Alman, han har ikke spillet særlig godt. Og så tager vi ham her ind i stedet for Apost. Ja, det tænker jeg faktisk, det er bare Bistrup rører os ud. Høgstikker går ind i stedet for Bistrup på bænken. Sådan der. Så er vi klar. Det er bare en kamp, der skal overstås den her. De reagerer ikke godt på min team talk. Fedt. Eller team, eller taktisk briefing hedder det i princippet. Må vi se, hvordan det går. Ja, der er de lidt vantid nu. Det vil jeg beklager jeg. Bum, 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 bum. Ja, det kunne man godt have spurgt over og klippet ud. Nå, nu er vi vist klar. Jeg har været i snak med nogle klubber forresten. Allerede ved at begynde at forhandle om fremtiden. De klubber, som har været ude efter mig, det er Charleroi fra den bedste belgiske liga. Aberdeen fra Skotland, den kender I nok nu af. Heberman har været til samtale hos. SM Kane har ikke været til samtale hos, men har søgt jobbet. Så der er nogle klubber, der har fået øjnene op for mig efterhånden. Og der ligger altså også nogle rigtig spændende klubber rundt omkring, der er ledig. Jeg kan også se, at PAOK har sgu fyret deres træner. Der er også noget israelsk fodbold. Ah, det ved jeg ikke lige, om jeg er så meget til. Østrisk bedste liga. Fenerbahce. Det er nok ikke på niveau til nu. Og så videre, så videre. Brescia. Kunne også være en spændende klub. Kom til. Men altså, Ken og Hibernan eller Bardin kunne være nogle voldsomt interessante klubber at komme til. Men jeg har kun i de jobsamtaler, jeg har haft, der har sagt, at jeg først skal starte, når sæsonen her den er slut med Sianti. For jeg tænker, jeg vil gerne lige gøre den her sæson færdig. Så må jeg se, om jeg siger ja til noget af det. Det er ikke sikkert nu. Men på et tidspunkt, så skal der jo tage en beslutning. Så bliver det spændende at se. Godt. PAOK uden en træner. Det burde da kunne være til at slå, tænker jeg. Sådan der. Så er vi i gang. Tak. Yes. Nå, der skete ikke så meget. Kom så. Det var spændende at se. Kom så. Ush. Høgstikker var tæt på dig. Høgstikker. Og som sagt, så er det her resultat jo fuldstændig ligegyldigt, hvilket er meget mærkeligt, men sådan er det den græske liga åbenbart. Høgstikker og sejle, og sætter den op i krogen, så er den der. Vigtigt. Vigtigt. Kom så. For langt lidt mere. Kom så.
Ja, det går egentlig meget godt. Kom så. Bastiansen har ikke spillet sin bedste kamp. Takis er træt. Farkis også. Spiller ikke for godt hos angriber. Sætter Charlie Brown ind i stedet for. Bastiansen røver ud. Sætter Mads Bistrup ind. Sådan der. Jeg tror, det er meget godt. Måske også Sani skal ind nu. Han kom ind der. Sådan der, kom så. Labinot af Sani. Kom så. Ja ja, det, hvis vi kan få sådan et resultat i slutspillet, så klager jeg vel ikke da. Det er helt sikkert. Asani, Bistrup. To, et minut, halvandet minut igen. Jeg kan godt lige holde den, drenge. Koncentrer lige. Ja. Nå, ja. Ja, ja. Åh, der er offside. Det var vigtigt. Så må vi godt fløjte af, dommer. Sådan der. Endnu en sejr. Det går fremragende. Jeg forstår slet ikke, at det kan gå så godt. Jeg synes ikke, vi er så overlegne i den anden bedste liga, men det må vi. Vi spiller godt, det må vi sige. Vi bruger ikke så mange penge, som de andre hold i hvert fald på spil. Vi bruger også rigeligt, vi har minus 25 millioner, og det går bestemt ikke fremad. Men hvor vi lige bruger rigtig mange penge, det er spillerlønninger, der trækker i forhold til indtægter. Altså når man indtægter for 1,3 og udgifter 3,8, så er det ikke godt. Så spillerlønningerne trækker en voldsom del af det her. Ja, sådan det. Nå, jeg vil sige tak fordi I så med. Næste kamp, det bliver så kvartfinal afsnit. To kvartfinaler mod AIK. Inden det så går løs med ligaen, den nye liga. Så jeg håber vi ses til endnu et afsnit. Er det gentlemen? Kan det godt? Hej.